Er I klar til en rundvisning? Ja tak. Fedt. Så kom med. Velkommen til første stop her på rundvisningen, og det er Juridisk Institut, som holder til her på første sal, og der er også en indgang derinde. Juridisk Institut er det institut på Syddansk Universitet, som udbyder jura- og HA-jura-uddannelsen, og det er også dem, der underviser i alle de juridiske fag på universitetet. Instituttet er, ligesom resten af universitetet, kendt for sin åben dør-politik, hvilket betyder, at hvis vi som studerende sidder inde med nogle spørgsmål, så kan vi altid sende vores undervisere og forskerne en mail, eller vi kan sågar komme op fysisk og lige banke på døren og høre, om ikke de lige har tid til at svare på spørgsmålet. Og derudover så skal I også introduceres for studiekontakten, som også holder til lige her under på studietagen under Juridisk Institut. Studiekontakten, det er her, at vi som studerende kan gå til og stille spørgsmål til undervisning, eksamen, studieordninger, lokale fordelinger under eksamen osv. Det er også herinde, at de faglige vejledere vil holde til. Herunder den faglige vejleder på jurauddannelsen, som er hende, I kan gå til, hvis I har spørgsmål om alt, lige fra noget fagligt til noget socialt, eller hvis I måske er stresset på studiet, eller lige har brug for at få nogle gode råd, så kan I altså også godt tage fat i faglige vejledere. De har åbent mandag til fredag kl. 10-14. Og Julie, tager du også ikke med videre på næste stop? Jo, følg med her! My mind is making no sense. I live a life of pretense. I'm the queen of patience for you. I go out of my way for every time what you're looking for. Just to show you the new rules be. Hold your hand when you're restless. I'm trying to secrecy. Stop nummer 2. Her har vi studenterservice, som også er at se på skiltet her. Så kom med ind for at tage et kig. Hos studenterservice, der er de administrative hjælpeorganer på universitetet samlet et sted. Og har man nogle spørgsmål til studiet, så er det her, man går til for at få svar. Jeg har lige listet et par eksempler op på skærmen og render lige hurtigt et par stykker igennem, men det er altså noget af det, som studenterservice kan være behjælpelig med. Har man eksempelvis spørgsmål til de generelle regler eller frister for optagelse, eksamenstilmelding, registrering i forbindelse med undervisning, eksamen, you name it, gå til studenterservice. Har man været så uheldig at miste sit studiekort, igen, de kan hjælpe dig med at skaffe et nyt. Så tommelfingerreglen her, det er, har man spørgsmål til studiet overhovedet, så gå til studenterservice. Er du klar til stop nummer 3? Der er jeg. Kom med. Så er vi ankommet til stop nummer 3 her på rundvisningen, som er Juridisk Foreningskontor her på universitetet. Juridisk Forening, det er vores studenterforening her på Jura og HA Jur uddannelserne. Vi har ca. 500 aktive medlemmer, og derudover så er der masser af sociale og faglige arrangementer her for medlemmerne. Der er blandt andet workshops op til eksamenerne, men der er også en legendarisk julefrokost, popcrawl og en studietur. Så masser af fede arrangementer. Kontoret her, de har åbent cirka 1-2 gange om ugen, og der er altid sat et skilt op her, når det er åbent, så det er så let at se. Og Julie, vil du så ikke tage os med videre til stop nummer 4 her på rundvisningen? Det kan du tro. Kom med! I'm in love and I don't want the antidote. All I wanna do is make you open your eyes and
Velkommen til stop nummer 4. Kom ind på biblioteket. Det er altså her, vi har SDU's bibliotek, og biblioteket er åbent 24 timer i døgnet, og der kan tilgås adgang ved brug af dit studiekort, som du så, at vi lige gjorde her. Og Julie, hvis man nu er særligt interesseret i paragrafer, ja, hvor skal man så gå ind? Så har jeg lige præcis den rette afdeling. Kom nu i gang. Og som I kan se, så er der masser af plads til at sidde og studere, hvis man skulle have lyst til det. What are you looking for? Just to show you the new improved me. Hold your hand when you're restless. I'm tired to secrecy, but I go tingly and warm inside. And I hope you remember me well when you're in with the enemy. Her er julebiblioteket, og her kan I finde en masse interessant, måske også lidt kedeligt, men godt læsestof. Mulle, er du klar til stop nummer 5? Må det vel være? Ja, det er det, og det er jeg. Kom med. Så er vi ankommet her på stop nummer 5 på rundvisningen, og det er SDU's fredagsbar for alle studerende, også kaldt nedenunder. Kom indenfor. Nedenunder har åbent hver fredag fra kl. 14, og det er en god mulighed for at få en øl eller sodavand til nogle fornuftige priser og møde studerende fra alle de andre uddannelser her på universitetet. Og herinde der er vores nye studentercafé, den hedder Ved Siden Af, og den er også åben for studerende. Og så skal vi videre til stop nummer 6. Kom med i gang. Velkommen til stop nummer 6, som er SDU Fitness, og det er altså simpelthen vores eget fitness, kun for studerende og ansatte ved SDU. For 99 kroner om måneden, så kan man blive medlem, og der er en masse gode træningsfaciliteter og hold, man kan være med på. Desværre har hverken Musse eller jeg medlem der til, så I må se igennem vinduet der. Og så tænker jeg, er du klar til stop nummer 7, Musse? Det er jeg. Kom med. Så er det endelig blevet tid til den sidste stop her på rundvisningen. Og det er SDU's helt egen cykelsmed herude. Hvis man er så uheldig, at ens cykel skulle blive ødelagt eller punkteret eller andet på vej herud, så kan man altså lige aflevere den herinde. Og ofte så har de den altså klar allerede, når man skal hjem igen om eftermiddagen. Det er til supervenlige priser, og åbningstiderne de står også der. Det er mandag til fredag. Klokken 8-16.30. Venner, det her det var afslutningen på Musse og jeres rumtur på SDU. Vi håber, at I blev nogenlunde klogere i forhold til, hvor de forskellige ting befinder sig. Og hvis I har det mindste spørgsmål, så ved I, at I altid bare kan tage fat i Musse og jeg. Så skal vi nok være behjælpelige. Så tak for turen. Vi ses.
gonna dance.